Woo! Oh, ein lila fucking Rohr! Au! Du! Ah, ein Rohr! Holy hell, hell! Okay, Flau, du zu böse Ding, dann fette! Oh nein, die Engels geht! The fuck die, ja! Polish guy! Au! The fuck troll der, die! The fuck troll der, in Adam! Ah! Chief's on birth, man. We fucked her then. Knip ham den Adam. Come here, man. Rolle, Rolle, we're snug on day. Well, Rolle, man. Let's get a Rolle up around. Come here. We're snug on day. We're snug on day. Thanks so much, snug on. Come here, man. Tja ham, bro. Tja ham. What the fuck? Oh, Chief's on birth. Well, then, though. Lick battle. Okay, okay. Schloss, stop. No, man. Fucking no. Ja, slapp ey. Han jobb blir vi. Jag kan stjärna det upp. Smid alt, hvad du har på dig. Og spattet. Smid det. Og din gøb. Smid det hele. Hvis, smid det hele. Smid din jeg gøb også. Smid din jeg gøb ikke har mere. Smid din gøb også. Det er bare hylster, det her. Det er bare hylster. Jeg siger det ikke engang til, eller så plukker han dig. Jamen, det er bare hylster. Du må ikke, du må ikke gå med hylster, hvis du ikke har en gøb på dig, ven. Har du gøb på dig, eller har du ikke gøb på dig? Nej, nej, jeg ikke har gøb. Har du ikke en gøb på dig? Nej, nej, nej. Okay, så kom med herover. Hop ind i den her bil sammen også lige om lidt. Hold ham, Conrad.